Jeg vidste ikke sådan rigtigt, hvordan mennesker ville se ud, når de sådan ikke havde noget hud og sådan noget, ikke? Ja. Så altså, det var lidt sådan, jeg havde tænkt mig, men det overraskede mig stadig lidt, hvordan de ser ud. Mm. Jeg synes, det var lidt mærkeligt, fordi at jeg havde ikke troet, at kroppen så sådan ud. Nej. Jeg synes, det er super spændende. Men jeg synes også, det er lidt ulækkert. Men altså, sådan ser vi ud. Altså, jeg synes, det er for alle. Jeg synes også, det er så fint. Uanset hvad alder man lidt er, altså, så kan man se det med forskellige øjne. Altså, jeg synes, det ser lidt uhyggeligt ud, nogle af dem. Fordi at det sådan er musklerne og knoglerne, og så er der øjne. Det synes jeg selv er mærkeligt. Jeg var mest overrasket over, hvor mange muskler man egentlig har inde i kroppen. Altså, et eller andet sted ved jeg det jo godt, men det bliver bare så billedligt her. Den der arm, sådan med alle de der, den helt røde arm. Jeg vidste ikke, at man havde så mange bløder over i hånden. Altså, når man kigger på noget af det, så ser det sådan lidt, så tænker man lidt, at det er inde i min krop, så tænker man, åh, det er lidt klamt. Men altså, det er meget fascinerende at kigge på. Det viser noget mere, og det fortæller noget mere om din egen krop. Der var rigtig mange ting inde i kroppen, og nogle ting vidste jeg ikke var inde i kroppen sådan. Ja, det er vildt at se, hvordan kroppen den er lavet. Jeg synes, det er sjovt at komme helt ind og se, hvordan det rigtigt ser ud indeni. Det er sådan lidt syret at se på, fordi man sådan ved jo, at det er jo rigtige kroppe, og det er rigtige ting. Men alligevel ligner det jo også bare en model, det hele. Jeg forestillede mig, at det bare sådan, at der var løs en slags blot plastikmenneske inde i sådan en boks. Og så kan man så gå rundt og kigge, men det er sådan meget mere livligt. Man kigger ikke bare på et skelet, man kigger ligesom på sådan et menneske. Altså, jeg blev sådan lidt overrasket over, sådan, at der ligesom var rigtige mennesker. De der rygerlunger var meget overrasket. Hvordan det ser ud. Efter man ser det der, ved man i hvert fald, at man slet ikke skal ryge, fordi at der er mange sådan, følgesygdomme. Man har på en måde lyst til sådan, på en måde at leve sundere. Jeg synes, det har bekræftet mig, at jeg ikke skal ryge. Og det der med alkohol, det skal man sådan, man kan godt drikke det, men man skal ikke få alt for meget. Det er i hvert fald lidt en øjenåbner, tænker jeg. Ja.